Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiser jeg lille slik, og jeg har mig selv med. Og ja. Vi tager en smash på med noget slik også. Sur slik. Ja, men sådan lyder det. Okay, vi skal... Mange succes. Vi skal på min i munden med sammen ned. Lidt skam. Vent lige. Okay. 3, 2, 1. Hvad mere har du? Jamen nu. Nå. Er du færdig? Hvor? Jeg vinder. Konkurrence. Okay. Tak for at se så meget i dag, og husk at like, og husk at abonnere. Og hvis I vil se mere med ham. Jeg vandt. Nå, det er mig.